Hallo, vi skal have filmet med den her. Hvorfor ikke? Men så kommer jeg nu. Jeg tager min kop med. Jeg ligner de der fra reklamen. Prøv at komme og se. De der TDC, eller hvem det er. Så mit hoved var herret lille. Jeg skal være med på. Nej, det er au. Hvis man kan ikke se noget, så er det. Kom her ind til den der griner. Filmer du? Ja. På sådan en kind. En kæmpe tunge. Er du klar? Du er en gammel dame. Prøv lige at gætte, at ligne en gammel dame. Hvordan gør det? Det kan ikke. Okay, jeg kan få det til lige som om mit hold flyver af, vist. Hvordan er det nu? Det ser sygt ud. Jeg føler mig som sådan en Hold da, kom tæt på. Oh my god. Jeg ligner sådan en kæmpe i forhold til dig. Prøv lige at kigge. Min krop, den er kæmpe, og så mit hoved, det var sådan en lille en. Og mit hår er levende. Nu får jeg en lang pande. Det ser nice ud. Prøv at gøre det sådan, så håret flyver. Lidt længere ned. Ja. Sådan der. Det ligner Shrek. Hvordan? Nej, det var lige der. Ja. Det ser totalt elektrisk ud. Prøv at stoppe det. Det kunne være mega fedt.